Endelig er dagen kommet for dette møde mellem to af håndboldsportens allerstørste. Lykke Liga Ungdom stiller op med et hold, der er hoppet til randen med stjernespillere, og det er på alle pladser. Og her er så modstanderen. Dem fra Aalborg. Et hold må aftvinge både respekt og nervøsitet hos Lykke Liga-spillerne. Den her kamp, den er komplet åben. Det her er jo sådan lidt i virkeligheden, som hvis Real Madrid pludselig annoncerede, at de skulle møde Mike Tyson. Ingen aner virkelig, hvad der vil komme til at ske i dag. Langeskov-drengene, forsvarsklipperne fra Vivild, Cecilie fra Aalborg, målmand Tobias Glad, samt kaptajnen Jakob Brokkedal. Mølgaard, Klar og Læsø, jeg siger bare, I får jer sag for i dag. Og i spidsen for hver deres mandskab, to af sportens allerstørste egoer, Aalborgs Stefan Madsen og Lykke Ligas chefcoach Rikke Nielsen. Og så fløjter dommer Henrik Mortensen kampen i gang. Aalborg håndbold er lynhurtigt ud af startboksen. Og der kommer første mål til Aalborg. Lykke Liga svarer igen. Så står der 1-1. Henrik Mølgaard hammer bolden ind bag målvogter Cecilie. Der er ingen tvivl om, at Aalborg håndbold er kommet for at få en sejr midt i omklædningsrummet. Det kan alle se. Se Emil Hansen her, der bryder problemfrit igennem Aalborg-forsvaret og sætter bolden sikkert ind i det nederste hjørne. Dejlig redning her af Tobias Glad. Det er som om Lykke Liga-holdet langsomt sætter sig på den her kamp. Nikolaj Fransen skyder udefra, og den sidder lige, hvor den skal. Kom nu. Bare afsted. Bare afsted. Og bare skub lidt til. Kom nu. Endnu en redning fra Lykke Liga-målmanden. Det er et frustreret Aalborg-hold, vi ser lige nu. Sikker scoring på straffekast. Det her, det stikker af nu for Lykke Liga-holdet. Hey, kom nu! Aktiver en lille smule! Han ligger derinde. Han ligger en lille smule. Det kan stå og vente på det. Jeg prøver at se her. Han virker ophidset, den gode Stefan Madsen. Det her havde han absolut ikke regnet med. Det er så smukt løbet. Hvilken attitude? Ja, jeg kan faktisk næsten ikke følge med lige nu. Så holder Nikolaj Thomsen lejestue. Aalborg-forsvaret ser lammet ud. Fantastisk mål af anføreren selv. Jakob Rokkedal, mine damer og herrer. Målene høvler ind hos Aalborg håndbold lige nu. Julie med to hurtige scoringer. Og hvad sker der nu? Christian Bjørnsen, den rolige nordmand, han lader frustrationerne gå ud over Tobias Glad. Dommer Henrik Mortensen træder i karakter og fisker det røde kort fra. Og hvad laver Stefan Madsen nu? Ja, han kaster sit håndklæde ind på banen. Og hvad betyder det? Ja, det har jeg alligevel aldrig oplevet før. I hvert fald ikke på det her niveau. Henrik Mortensen fløjter kampen af. Vil ikke være med i det her. Jamen, det er jo fuldstændig kaos, det her. Ude, drenge. Ja, væk. Nej. Aalborg håndboldet ud. Vi går i omklædning, gutter. Ja. Aalborg holdet udvandrer simpelthen fra kampen. De laver simpelthen en Anja Andersen. Hun gik også engang ud med sit hold med i Gigantium. En meget dramatisk afslutning på en ellers helt igennem flot kamp. Respekt. Lykke Liga.